kristen ortodoks kirke i Riga. Den har åbenbart overlevet sovjetæraen som et observatorium også, så det kunne man måske godt forestille sig, den kuppel deroppe, den kunne måske godt, og russerne de måske ikke var så glade for det der religionsplis der, så kunne de måske godt lige bruge den der kuppel der til et observatorium. Det har også været en restaurant, men nu er det en ortodoks kirke igen, og det er jo super fedt, det er vi alle sammen glade for. Jeg ved ikke, om man kan ane det der gyldne tag deroppe. Jeg er ret sikker på, at det ikke er guld. Men hvis det skulle være, så må de lægge det hver nat, for jeg går ud fra det, eller hver dag, fordi jeg går ud fra det, de stolde hver nat. Tak!